Der er bare ikke ære sår. Ja, jamen det er jo ret nok. Men han er ved at gøre den anden ren. Den med vejspritten er han ved at gøre ren. Ja. Ja, ja. Men den blev ikke endda en moderne. Nej, altså det var den anden. Det var vaskemaskinen. Vaskemaskinen, det gør det jo noget nemmere. Ja. Så slipper vi af med alle de der plastikkalorier. Ja. Til vaskemaskinen. Det der holder. Den kan vi huske at give med ham. Der er sådan nogle kurve, der hører til. Ja, men ja, den var om det... Vaskemaskinen. Åh, ja, den der industrivaskeren, ja. Ja, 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 ja. Og så får de alle de der plastikkalorier med. Ja, ja. Så det er kurven. Så er vi færdige med det. Det må vi have med. Så er vi færdige. Ja. Ja. Det bliver så bare ikke. Så bor jeg det, og det er væk. Jeg elsker hver gang, der er nogen, der kommer og henter noget. Ja. Så er det væk. Ja, ja, men kameraten her, ja, må veien drive seg litt på hånden. Den er tydelig at du kanskje mest, ja, tar du av litt kanskje, så får du smyge inn her. Det var det til helt enn den, men nei, det gidder ikke. Det er en isvann. Ja, du, den kan du slå sammen litt. Ja, ja, men det er ikke. Men det er jo veldig bra. Det er jo bare isvann. Altså den, den møter vi med, altså. Ja, ja, ja.